Gitte Mie Eriksen. Jeg har skrevet en krimiserie, der foregår på Sydhavsøerne med hovedsæde på Falster i Nykøbing. Den handler om retsmediciner Pia Holm, som hjælper politiet i Nykøbing med at opklare forbrydelser sket på Falster, Lolland, Møn og Sydsjælland, med hovedvægt på Falster. I den seneste krimi, Forsvundet, finder et børnehavebarn en indtørret arm i en mose, og da politiet kommer ud og får undersøgt findestedet, viser det sig, at der er indtil flere lig, der ligger begravet samme sted, en voksen og flere børn. Da medierne bringer den her historie om de makabre fund, så melder flere andre sig, som har gået ture ved moser på Falster og Møn, om fund, der kunne minde om knogledele. Og politiet kommer ud og undersøger stederne og finder ud af, at der er endnu en mose her på Falster og en mose over på Møn, hvor de finder indtørrede børnelig. Nu bliver opgaven at få identificeret de her fund og finde ud af, hvem er de og hvor længe er det siden de er døde. Der er meget stor aldersspredning mellem dem, også i forhold til hvornår de er døde. Så spørgsmålet bliver, er den her gerningsmand stadig på færre, eller er han afgået ved døden, fordi de er springet af over så mange år, som det er. Men det viser sig hurtigt, at der er en gerningsmand, som er yderst aktiv, og både Pias og Lars' liv kommer hurtigt i fare. Men læs videre i Forsvundet, eller hvis du ikke har læst nogen af bøgerne endnu, så tag fat i Bedraget og Forblændet, som er nummer 1 og 2 i serien.